tider skal komme, tider skal forgå. Men når natten er omme, står I inde ved Nysø her endnu. Tak, ja. Hej med jer. Jeg hedder MC Hansen. Jeg fortæller historier og synger viser om Præstø Fjord. Så spiller jeg på guitar, mens jeg gør det. Det er, man skal kunne bygge noget af træ, som det hedder dernede. Træ, altså. Man skal kunne bygge noget af træ. Så jeg har bygget med hjælp fra naboens på det tidspunkt 12-årige datter en hønsegård ude i min baghave. Så jeg vil godt synge en melodi her om en hønsegård, der ligger på Jungshoved, lige for Præstø. Det lugter lidt af regn på min halvø mod. Det er så dejligt at mærke den nærhed, der er til publikum, når vi optræder i de her sansehaverne, gårdhaverne, de flotte aflager rundt omkring. Med årene går man baglæns, af modgang bliver man stærk. Måske er det mit kød og blod, der er mit mester, der